Halløj, halløj, Svik her, og velkommen ind i min verden. Og velkommen til dig, Silver.dk. Jo, tak. Sviks verden, som jeg har valgt at kalde den her Minecraft-server for, hvor vi er lige nu, er jo en... det var meningen, det skulle være en SMP, men nu er det bare en kreativ server, hvor det er, at folk de kan bygge løs. Og man kan være med herinde, hvis det er, at man er inde på min Discord og er rimelig meget aktiv, fordi man skal faktisk nå den rank, der hedder Matros, det er level 30. Og det kræver, at man har skrevet en hel del. Det er ikke så nemt at blive level 30, vel, Silver? Jeg kan huske. Jeg ventede rigtig lang tid. Du ventede rigtig lang tid og var spammet løs i spamrum og så videre. Men det var super fint, men vi har været herinde før, og folk de bygger på livet løs. Og vi har også fået et par nye medlemmer herinde her på det sidste, som jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad de går i gang med at bygge. Men i dag, der skal vi lige se, hvad Silver og hun har gang i, fordi hun har bygget rigtig mange ting herinde også. Så kan du ikke ligesom vise vejen, fordi du ved, hvor vi skal hen. Og hvad vi skal se. Jo. Jeg ved ikke noget. Det er mega fedt. Nu skal jeg se, om min computer gider virke nu. Okay, vi ser, om Silvers computer gider virke. Og så løber vi efter hende. Ups. Der løb jeg ind i dig. Det var ikke så godt. Sådan der. Det er, fordi jeg er så hurtig. Det lækker rigtig meget. Okay. Nu går det fint. Nu forsvandt verden igen. Det lækker ikke. Ikke så meget hos mig. Ikke fordi, at lige nu har jeg ikke 60 fps, men der er også bygget sindssygt meget. Prøv lige. Ej, mand. Prøv lige at se et luft. Nej, hvad er det for et skib? Ja, det er et stykke tid. Det er gamle og mit. Gamle. Gamle og mit. Gamles. Gamles luftskib. Ej, det var ikke... Åh, min herre. Du skal ikke bare give ham æren. Jeg har faktisk godt. Det er gamles luftskib med en lille smule hjælp fra Silver. Fedt. Det ser mega fedt ud. Det ser mega fedt ud. Var det ikke dig, der lavede den der skattejagt på et tidspunkt? Jo. Jo, det mente jeg nok også, det var. Okay. Mit hus, det ser halvt ud fra mig, men det her, det er mit hus. Okay, det ser overhovedet ikke halvt ud for mig, heldigvis. Okay. Ej, ja, okay. Men jeg tror, jeg har tjekket... Jeg troede faktisk, at det skulle være mit hus. Det var lidt nederen. Okay. Jeg troede, det var nogen, der byggede til mig, fordi det ligger så fint ved vandet. Jeg tror, jeg har haft det med en video faktisk, eller en livestream, eller et eller andet. Det kan godt være. Så har jeg bare lige lavet lidt sådan en elevator, du kan selv få lov til at være den første, der prøver den. Du får æren. Okay, så er man nede i vandet simpelthen. Og så er man nede her. Nå, man var ikke nede i vand, man var igennem noget vand. Okay. Ja. Jeg kunne faktisk godt lave den sådan hernede, fordi... Hvor blev du af? Hey. Jeg er nede under vandet. Nej, pas på, du ikke drukner. Nej, det går ikke. Det går ikke. Hvem får jeg op? Okay. Space. Okay, jeg er fanget, Silver, jeg er fanget. Flyv. Flyv, fugl. Flyv. Jeg kan ikke flyve. Jeg har spist for meget slik her, kvind. Men det var da Ribsvik. Ribsvik, siger jeg bare. Jamen, lad os prøve at se, hvad der er hernede under vandet, når vi nu alligevel ikke kan finde ud af at komme op. Der er ingenting. Nå, okay, der var noget luft her. Okay, super. Sådan og der. Så har jeg lavet en lille sjov ting, som jeg synes, du skal gå på opdagelse i. Okay, hvor er du henne nu? Nu er jeg inde i huset igen. Jeg er udenfor. Okay, jeg kommer uden for huset igen. Okay, sådan der, ja. Det her bagved. Okay. Jeg skal lige have lettet mig sådan, at nu flyver vi. Yes, det er nok, fordi jeg kan... Jeg er faktisk ikke helt færdig. Jeg har lige nogle navne-ting. Okay. Men jeg synes, du bare skal føre an. Føre an? An, ja. Okay. Tak. Hvordan historien om Hans og Grete i virkeligheden endte? Hvordan var det ikke noget med, at Hans og Grete, og så var det sådan hende heksen, som har lavet det der slik pandekagehus-agtigt noget, og så sad de bare derinde, og specielt Hans, han åd så bare tyk og fed, og så skulle hun ikke spise dem, var det ikke det? Jo, men så kom hun ind i ovnen eller et eller andet. Ja, jeg kan ikke huske mere, det er langt sådan. Okay, vi skal følge efter de røde, eller hvad? Bare ned. Jeg følger de røde. Det er lidt uhyggeligt, Silver. Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør. Hvor er heksen? Hallo, jeg havde sat en heks. Det er godt. Hallo, jeg er rigtig glad for, at jeg er glad for, at heksen er væk. Puh, hallo, vent, nej. Kan man klikke på den? Nu fik jeg trykket på... det skulle jeg ikke gjort. Nu smadrer jeg. Glemte det. Det var ikke mig, der kom til at smadre den der knap derhenne. Heksen. Og så skal jeg lige... Nej, vent, heks. Du skal ikke gå den her vej. Nej. Okay. Nej. Minder af Hans og Grete. Okay, de overlevede så ikke din version, kan jeg se. Nej, men jeg laver lige... Der kom heksens onde latter der.
Oh, Silver, du er simpelthen... Altså, jeg vil lige sige en ting til jer, der kigger med, ikke også? Hvis I er inde på Discord-serveren, så vil I lynhurtigt finde ud af, at Silver, hun er ikke helt normal. Og det gør altså, ikke noget. Jeg synes, det er en meget god idé, hvis man bruger en ostemad i kamp mod en elpære. En ostemad i kamp mod en elpære? Okay. Ja, nu skal jeg højre klik. Okay. Til jer derude. Og der, ja. Okay. Jamen, det er super, hvis man nogensinde... Nå, vil du gerne ud? Nej, kunne du ikke lide? Nå. Hvis man nu skulle komme i... Ikke gå. Nej, stop. Jamen, jeg stopper. Okay. Stop. Okay, jeg står lige her. Hvis man skulle komme i kamp med en elpære ude i det virkelige liv, så skal man bare bruge en ostemad, sagde du det? Sagde du ostemad? Ja. Okay. Ja. Det giver ingen mening. Ingen mening, men for mig altså. Men jeg er også mere normal i mit hoved, tror jeg, end andre. Okay. Vi står her. Vi er klar. Jeg skulle måske have et våben. Du kan bare lige fortælle nogle ting. Okay. Bare vent tid, okay. Jeg kan kaste nogle snebold på dig. Det er ikke jul med jeres svig. Nej, men vi kan godt kaste snebold alligevel. Okay. Nå, men det her... Ja, jeg er rolig nu. Jeg er slet ikke på vej hen til dig. Bliv nu bare færdig. Okay. Altså, Silva, hun vil vise mig noget, men hun er slet ikke klar til det. Det er typisk, at din hekse er væk, tror jeg. Nej, jeg kan høre hende, men... Okay, hvor er du henne, heks? Heks, du står... Nå, du står derop. Ah, okay. Skal vi ikke... Nå, du har lukket helt af. Nej, det har du ikke. Det var her, vi kom. Sådan. Jeg vil gerne ud. Nu kan vi komme ned og se, hvordan kommer vi ud hernede. Okay. Jeg skal lige se. Ja, det er fint. Placer knappen på guldblokken. Okay. Er der en knap? Du kan se. Nej, vent. Først så skal du se. Jeg kan gå op ad den sti. Du skal sige, jeg kan gå op ad den sti. Okay. Jeg kan gå op ad den sti. Du kan ikke komme op her. Det var bare lige en test for mig. Ja. Okay. Den kunne du så ikke komme op ad. Sådan der. Når vi placerer den der. Okay. Ej, nu kan jeg komme op. Ej, ja. Det er jeg rigtig glad for, at jeg kan. Fordi at det var lige ved at blive farligt, det der. Det tog faktisk virkelig lang tid at lave. Jeg har lavet det sådan her. Noget her. Ah, nu får vi lige afsløret alt det. Hold da op, ja. Der er der mange. Og så var der noget sand med sådan en fakkel ting, og så skulle man skubbe den væk. Okay. Prøv lige at kigge lige ud, fordi det ser meget fedt ud, det der, du har op på hovedet. Du har sådan en S-sæt eller noget op på. Jeg prøver lige at hoppe ned i hullet igen. Jeg skal lige se det op fra. Nå. No. Ja, er det S, ja. S for super, eller? Ja, og så er det for at kigge på min ryg. Okay, der kan jeg ikke se noget for din kappe. Nå, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Der var sættet. Så det står på super silver, eller hvad? Ja. Eller smølfe silver. Hallo, du er væk. Hallo. Nå, der var du. Jeg er lige her. Jeg svæver bare stille og roligt. Okay. Jamen, cool nok. Jeg synes, det er fedt, at du laver de her små ting her. Du skal bare... Jeg har jo taget knappen. Yes. Den er ikke nede i kisten mere. Du skal men gøre hallo, der er altså et mysterie. Fordi der er nogen, der har trukket mit sværd ud af sten. Okay. Er det dig? Det kunne det godt være. Mig, det er dig. Det kunne det godt være. Det kunne godt være mig, for jeg er mega stærk viking. Men det er det ikke, fordi jeg har slet ikke set sværd af sten. Har du ikke set sværd i sten? Nej, betyder det så, at der er nogen, der ligesom er blevet konge, og jeg ikke er konge? Ja. Nej, det gider jeg ikke. Det er mig, der er borgmesterchef herinde. Og så er jeg lige glad med, om der er nogen, der har kunne trække et sværd ud af en sten, eller hvad. Er der en politistation her, eller sådan noget? Ja, det er der. Det er der. Den er herovre. Den har vi også kigget på. Den er lige herovre. Kan du følge med? Nej, det ser godt ud. Det er luftskib. Du er der. Jeg har lavet meget ballon. Politistationen er lige her. Ja, jeg drejer ned ad vejen. Ja, der. Lige ved siden af juletræet. Der er politistationen. Au. Tror du, de ved noget herinde, de her betjent her? De virker ikke, som om de er særlig aktive betjent herinde, vil jeg lige sige. Fordi sidste gang, jeg var herinde, der stod de også bare glået ind i deres skærme. Det er de mest dovne politifolk ever nogensinde. Jeg vil gerne melde en sag. Nogen har stjålet svigt plads som konge. Ja, det er rigtigt. Det vil vi ikke finde os i. Send nogle patruljer ud og find skurken. Jeg tror, det er Emil. Kan du have bestikkelse? Jeg er sikker på, det er Emil. Okay, de er ret ligeglade. Ved du hvad? De eneste, de tænker på, det er at spille games, Fortnite på deres computer, og så spise donuts. De er simpelthen nogle værre nogen. Men hvad hedder det, Silver? Wow! Jeg er fascineret.
jeg blev lige distraheret af en lampe. Nå ja, den er meget fed, den lampe. Åh, den er faktisk meget fed. Den her kan jeg ikke lige huske, var der sidste gang, jeg var herinde. Det ser meget godt ud med de der partikler, eller hvad det er. Nice. Altså, folk de finder på de mest fantastiske ting, vil jeg sige. Men ja, der er noget med, at der skulle være lavet en brændstation herinde også, og jeg kunne virkelig godt tænke mig at se den der. Mm. Det er Mostrøm, der har lavet den, men Mostrøm kan desværre ikke være med i videoen. Det har altså været mega fedt. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde brændstationen, og så er vi tilbage igen. Så er vi tilbage igen. Og skal vi se en gang. Til Svigfejler også. Nå ja, det er rigtigt. Og hvorfor har vi ikke fået fjernet de her skilte? Det var for dengang. Nå, det der 20K, det er det flyttet derover. Det ser mega godt ud. Det var dengang, jeg fik 20K. Åh, der er en creeper. Dem kan jeg ikke så godt lide, men de gør også ikke noget, når det er, at vi er kreative. Men jeg har fundet brændstationen. Åh, oh, nice. Åh, oh, der er mange creeper. Nice. Nice, Mostrøm. Den ser mega godt ud. Ej, der er ild i brandbilen. Det er ikke så godt. Der er til gengæld, der er også i gang med at blive bygget noget der. Ja. Altså, jeg får aldrig, jeg får aldrig nogensinde selv bygget noget herinde, fordi jeg har så travlt med at drøne rundt og se alt det, folk bygger. Det er helt sindssygt. Åh, hvad bliver der herovre? Det er også lidt spændt på at se, hvad det bliver til. Det er altså ved at blive ret stor og fed, vores by, vil jeg sige. Kan vi komme ind i brandstationen? Ja, det kunne vi godt. Og der står lige et par brandfolk hernede. Eller, ja, det ved jeg ikke lige, om det skal forestille være. Creeper. Nice. Jeg fik creeperne. Det var godt, Silva. Det, vi kan bruge dig til, det er at lave tossede små ting. Og så... Åh! Oh, du fik ikke alle creeperne. Brandfolkene er herinde. Okay. Tossede små ting, og så slår creepers ihjel. Okay. Åh, oh, de har ligefrem kokke. Så kan man få noget at spise herinde. Og de har det rimelig godt, de her brandfolk her. Hold da. Det må man sige. Ej, hvor er det bare mega nice. Hvad er der her? Tag gerne en kop kaffe eller te. Okay. Okay, så skal vi se gang. Nå ja, tag gerne en kop kaffe. Det kan man også få heroppe. Og de sidder også bare og spiller computerspil heroppe, de har brændt for. De er ligesom politiet. Hvordan tager man kaffe? Jeg ved ikke, om man kan. Jeg tror bare, det er noget, der er lavet for sjov, Silva. Jeg tror ikke, det er meningen, at du kan tage kaffe, faktisk. Jeg tror faktisk bare... Jeg tror altså godt, man kan. Kom. Ej, nu havde jeg placeret en kop over mit... Ej, den er... What? Den har ikke nogen bund. Har den ikke nogen bund? Okay, nej, det bliver... Nej, den er der under den. Ja, jeg kan godt se det. Det er mærkeligt. Men jeg... når man kigger ned, så har du fik den lige in the face. Okay, jeg skal give dig snibbold. Okay, du får lige en cookie. Sådan der. Så kan du spise en cookie i stedet for. Sådan der. Fordi så flink er jeg. Jeg har også et stykke chokoladekage. Chokoladekage? Mmm, det ligger godt i maven. Åh, det er chokoladekage. Ja, det er det der. Ja, det er det der. Jeg tror, det er fra, jeg kan ikke huske, for julen eller sådan noget der. Eller, det er min julegave, tror jeg. Det var Mostrøm, hun har lavet, fordi hun ved. Mostrøm, som jo er moderator inde på Discorden, ligesom Silva i øvrigt, bager rigtig tit, men hun bager aldrig chokoladekage, fordi det kan hun ikke lide. Og det, der er simpelthen gået noget galt for Mostrøm der. Det bliver bare nødt til at sige. Mostrøm, du er altså ikke helt normal. For alle elsker chokoladekage. Det ved vi jo. Det er simpelthen, det behøver vi slet ikke diskutere. Det er bare sådan, det er bare sådan, det er. Og derfor så gav hun mig chokoladekage i julegave herinde. Det synes jeg var meget fedt. Men jeg har ikke åbnet min gave. Har du ikke åbnet? Ej, seriøst, vi er i februar måned nu, og så har du ikke åbnet din julegave nu? Ej, jeg gør det nu. Jeg gør det nu. Den var nede ved juletræet jo. Det var dernede, der var julegave. Jeg kan ikke finde juletræet nu, fordi det ligger. Nå, jamen det var der nede ved politistationen, så har du nogenlunde retning. Du skal bare ned omkring der, hvor I har bygget det der luftskib der. Ej, jeg skal lige... Luftskib! Altså, seriøst spil kunne ikke lige holde op med at regne, fordi jeg er faktisk rimelig træt af regn. Det bliver bare... Ikke sådan det der ting, så du kan skrive commands ting? Jo, jeg kan godt skrive commands, men jeg aner ikke, hvad commanden er. No! Jeg er totalt nu. No. Og så, men det er også ligegyldigt, fordi mentalt... Med min hjerne, så sendte jeg kommandoer afsted, og så blev det, så holdt det op med regn. Det var dejligt. Jeg det var mega dejligt. Uni har kigget i min gave. Ej, det har hun ikke. Hun har ikke kigget i din gave. Det må man da ikke. Man der må står et sæt. Uni har ikke smugkigget. Ej, Uni. Det er simpelthen ikke i orden, at du smugkigger i Silvers gave. Ikke jo, hun har smugkigget, jeg ved det. Så er den, nej. Kul? Ej, hallo. Har du fået kul? Fedt. Jeg fik chokoladekage, du fik kul. Det skal froste lidt sæt. Ej, hvor sej. Jeg har sådan guld ude i siderne, og så har jeg kul, og så er der diamantblokke sådan et sæt. Okay, det var jul. Du er nede ved juletræet, ikke?
Jeg kommer. Jeg skal lige se det. Vi skal lige se. Vi pakker stadigvæk julegaver op herinde i Sviksverden. Yes. Nå, du har holder til derovre. Lad os se. Hvor er du henne? Er det her? Jo. Nå, ja, det er her, man kan komme ind. Sådan der. Sådan der, Svik. Åh, ja, der er ligesom et sæt der jo. Det ser meget godt ud. Ah, det er da en fed gave, du har fået der, hva? Hvordan så? Kan man ikke tage alt? Men vi skal snart, Mostrøm have fjernet noget af det sne her, fordi at, jeg synes, nu vil jeg godt snart have noget forår. Ja. Jeg fjerner lige lidt, og så fjerner også lige noget, jeg ikke skulle fjerne, men så har vi heldigvis lige noget nyt græs klar. Det er typisk mig. Det er typisk mig lige for at fjerne noget, jeg ikke skal fjerne. Jeg er alt for aggressiv med at trykke her. Det bliver noget et oprydningsarbejde, der bliver her, at få fjernet alt det sne. Det må man bare sige. Nå, men venner, ved I hvad? I får ikke mere for den 25 øre. Nu fik vi lige tjekket Silvas lille tingeling, Hans og Grete, ud. Og vi fik set Mostrøms fantastiske brandstation. Måske en dag får jeg rent faktisk bygget noget herinde. Et hus for eksempel, eller noget andet. Men det ved man aldrig med mig. Det er det med tiden. Tusind tak, fordi jeg kiggede med. Smadr like-knappen, hvis I kunne lide, hvad I så, og gerne vil se mere. Og husk nu, hvis du også godt kunne tænke dig at komme herind, jamen, så skal du være inde på Discorden, og så skal du virkelig, virkelig være aktiv og skrive. Som I virkelig. Ja. Men det kan man godt, men det er ikke noget, man lige bliver på en uge eller to. Det er noget, der tager måneder, tror jeg godt, jeg kan afsløre. Og det er også meningen. Anyways, tak fordi du ville være med, Silver. Tak fordi du har lavet de der fede ting der. Og vi må finde ud af, hvor mit svær blød af, så jeg kan blive konge herinde. Og tak til jer, der kiggede med. Pas rigtig godt på jer selv, og have en mega awesome dag. Så ses vi. Hej hej!